Det har vi skrevet med på. Prøv lige med. Første område, man kommer ind i, det der, hvor ungdomsklubben spiller. Der er sat rigtig mange pladser op. Jeg mener faktisk, der kommer 36 gode unge mennesker, der spiller. Nede for enden dernede. Man kan ikke se det nu, fordi så langt er vi ikke kommet vores planlægning nu. Men der kommer en storskærm, der kommer til at stå, og så skal der være noget SingStar. Det kan drengene godt lide. Eller noget FIFA, og hvad vi nu sender på sådan hen ad natten. Der er selvfølgelig også konkurrencer, så der kører vi finalen i FIFA, den kører vi selvfølgelig her. Så det er lige til. Skal vi gå videre? Nå. Hernede er det fritidsklubbens afdeling. Det meste af tiden. Der skal selvfølgelig være noget mere. Der er det hele stående klar. Her på den her skærm, der kommer det til at køre Just Dance, Mario Kart og igen, hvad man nu finder på. Efter midnat, der er sådan lidt hip som hap, hvad vi finder på. Her derimod, der har vi gjort plads til hele fritidsklubben. Der kommer fritidsklubben fra Klub Tarp og Klub Søndervis af. Og ungdomsklubben, det er så også, ja, det er selvfølgelig Klub Søndervis, men det er også Klub Vesternabel. Sammenlagt, der tror jeg, vi bliver en godt og vel 80 mennesker alt i alt. Så vi kigger på uret nu og siger, at der er cirka 1,5 time til vi starter. Så nu skal vi have noget at spise. Ses. Næse og smil og mund og det. Det er det værste, jeg skal sige til os. Vi synes bare, ja, I skal køre stenbrugsmærker. Det er simpelthen fordi, der har været lidt med. Kan I ikke lige ringe til ham i stedet for? Yay! Mine 3 piger. Undskyld, har jeg det? Hvad laver du her i klubben? Hvad er din mening med at være her? Jeg havde sgu gerne lave, så kan vi regne med at få nogle overraskelser senere hen på aftenen? Måske. Hvorfor? Goddag. Det er Martin! Hey! Det skulle vi have. Er I klar til
Altså, jeg gjorde bare sådan her, alt hvad jeg kunne, og det var sådan min måde, en sodavand. Det var nok, hvor vi skulle spille, og så at vi skulle kaste bærbar. Det var det, det var. These 2 sodas. I do 5 hours of computer straight and other stuff and smashing the computer. Yeah. Hey. Det føles dejligt. Og så dejligt at vinde som Bjergård. Stadig så god på tape til alle mulige skader. Jeg skal lige få købt en ruller. Men så er det jo en udenbys fra Højnefald. Sidste år var det jo mig, der tabte nogle væk på Magnus Bannerhold. Og det var mega heldigt. Og så kan vi se, at han er bedre end dem der som Blikker og Mikkel Bannerhold og Magnus Bannerhold. Man kan jo se, at jeg er i turen med sig til år. Så det var færdigt også. Altså, jeg troede ikke, at jeg ville klare det så langt. Men altså, jeg er glad for, at jeg nåede så langt, altså til finalen. Og så mødte jeg også en værdig modstander. Det bedste ved det, Bjergård. Det bedste ved det er nok at være sammen med alle... Ja! Altså, jeg kender ikke alle herfra, men jeg er glad for at være sammen med. Jeg spiller rigtig meget Just Dance, og vi har også Just Dance derhjemme. Ja, det har været sjovt også, men jeg kom der på en anden plads. Så må du få den. Tak. Altså, jeg synes godt nok stadig, at man kan bevæge sig, selvom det er sådan en computerspilsaften. Også man kan hygge sig med vennerne. Tak bare damer og herrer. Nej, bliver det filmet? Det er en konkurrence. Og vi er enige om, det hedder 5 chili dogs og kakaoen. Ja, kakao. Jeg har også smide slumfidus, så vi skal bruge. Ja, tak. Og det er først, når I er færdige med de 5 og kakaoen, at I er færdige. Ja, kom. 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo.
Ever since we met.